Velkommen til video nummer 12 om reaktionskinetik på kemi A. I denne her video der skal vi undersøge steady state approximationen, som er et redskab, man kan bruge til at kigge på mere komplicerede reaktioner og reaktionsmekanismer, end vi har gjort tidligere, og reducere dem til noget, som er analytisk brugbart. Og vi har jo kigget på hastighedsudtryk for reaktioner før, men de har altid været sådan forholdsvis simple. En ting vi for eksempel ikke har gjort, det er at overveje, hvad der sker, hvis man ikke bare kigger på det hastighedsbestemmende trin, eller hvis man introducerer, at man har ligevægtet. Hvis man har ligevægtet, som med den her reaktion, som vi har beskrevet i en anden video, så sker der jo dybest set det, at man får reaktioner, der ikke kun løber til højre, men også til venstre, og derfor så får man også nogle hastighedsudtryk, der ligesom beskriver reaktionen til venstre i begge de her to trin, så man kan sige, at man får i virkeligheden fire trin i stedet for bare to. Og det kan lede til, at man får nogle vanvittigt komplicerede hastighedsudtryk, og er egentlig så kompliceret, at nogle af dem ikke kan løses analytisk rent matematisk. Så derfor så har vi et behov for at udvikle det her redskab, hvor vi ligesom kan se på nogle af de her rimelig komplekse hastighedsudtryk, men reducere dem til noget, som faktisk kan løses. Lad os prøve at kigge på sådan en reaktion, som kunne give et komplekst tastetryk. Det kunne være den her reaktion med nitrogendioxid, der reagerer med karbonmonoxid og giver nitrogenmonoxid og karbondioxid. Og det har følgende reaktionsmekanisme, der foregår i to trin, der bliver dannet det her radikal af nitrogentrioxid undervejs. Og hvis man gerne vil måle hastigheden her, så kunne det være meget blot at sige, at lad os måle på CO2. Det er jo ligesom noget, der bliver dannet her i trin 2 og ligesom er et produkt, så det kunne være meget oplagt. Og hvis man så gør det, så ved vi jo godt, hvordan det lader sig gøre, det er jo ved at kigge på differentiale af det her CO2 med hensyn til tiden, som ligesom opstår ved at se på den reaktion, hvor det bliver dannet i. Trin 2 her. Så vi har ligesom hastighedskonstant nummer 2 gange vores koncentration af det her radikal gange koncentration af karbonmonoxid. So far, so good. Men man kan sige, at det her radikal, det er måske ikke en særlig veldefineret størrelse, fordi de er jo rimelig kortlevet, og det kan være svært at måle på det. Så det vil vi måske i virkeligheden gerne statte så, hvordan kunne man gøre det? Jamen, så kan man jo kigge på, lad os prøve at løse den ligning, hvor det så indgår. Og øh, det bliver jo både dannet i det første trin her, og forbrugt i det andet trin her. Så det vil ligesom beskrives af, at man har to led i beskrivelsen her. Og problemet, der ligesom er ved den her ligning, det er i virkeligheden, at hvis man prøver at løse den med hensyn til det her, hvis du radikal, en så får man ikke noget, der er særlig kønt. Så det her, det hjælper os egentlig ikke særlig meget, så vi kommer ikke rigtig længere af det her. Så, vi har brug for et nyt redskab. Godt nok, lad os prøve at etablere det her trick, vi skal bruge. Så vi kigger lige på reaktionen forfra. Og nu har jeg highlightet mellemprodukterne, som jo her bare var vores radikal. Og det, som vi gerne vil prøve at lave en antagelse om, det er, hvad vil der ske, hvis vi sagde, at koncentrationen af vores mellemprodukt gennem et længere del af vores reaktion var uforandret. Altså konstant måske ikke lige starten, ikke lige slutningen, men gennem det langt det meste af vores reaktion, jamen så vil vi jo i virkeligheden etablere, at forandringen, hvis man kiggede på den over tid, den vil være 0. Og det er det, man kalder for et steady state, så en steady state-approximation med hensyn til vores radikale her. Og det kan måske virke sådan lidt ekstremt, der sige sådan, hvordan kan man bare vide, at det er 0 gennem det hele? Men i virkeligheden, man tænker over, at det her mellemprodukt, som jo er et radikal, er jo ikke sådan vanvittigt stabil, så der er ikke rigtig nogen mening i at tro, at det vil ophobe sig. Det vil jo nok reagere rimelig hurtigt væk fra sig, så, så man kan sige, at reaktion 2 her vil nok være et rimelig hurtigt trin. Og på den måde kan man sige, så er det bare trin 1, der, er, der producerer så for det svinder det ligesom meget hurtigt igen. Så den her approximation er måske ikke så ringende det er, gennem sådan det længste af forløbet, undtagen måske lige i starten og lige i slutningen. Så lad os lige prøve at se, hvad sker der egentlig, hvis vi laver den her steady state-approximation? Fordi så kan vi jo i virkeligheden sige, at det trin, som vi havde problem med før, det var jo lige præcis det her trin, hvor vi så på forandringen af vores radikal over tid, som jo havde de her to led. Det første led, der kom fra reaktion 1, hvor man ligesom så på reaktanternes koncentrationer her. Og så er der forsvinder noget, fordi at reaktion 2 foregår, hvor man ligesom fjerner vores radikal igen. Så det giver det her led. Men nu hvor vi har sat det her til 0, så kan vi jo trække man kan sige, den ene led over på den anden side, og så får man en linje, der ser sådan her ud. Og hvis vi dividerer med K2 og karbonmonoxid koncentration her, så kan vi jo faktisk få etableret, hvad koncentrationen af det her radikal vil være til enhver tid med steady state approximation. Så det er derfor, jeg har skrevet SS. Så under steady state approximation, der kan vi faktisk bare sige, at det er vores radikal koncentration. Og det var jo så det, der ligesom var vores problem for før, for det var jo det, at vi fik noget, der i virkeligheden var sådan rimelig komplekst, og det kan vi så indsætte i vores hastighedsudtryk, som vi havde udledt før, hvor vi sagde, okay, men lad os i virkeligheden bare se på CO2-mængden, hvor hurtigt den ligesom forsvinder. Og det var jo etableret med at sige, at den var styret udelukkende af trin 2 her, så altså af vores koncentration og karbonmonoxidkoncentrationen, og så den her hastighedskonstant K2, og vi har jo lige lavet en forsimpling med steady state approximationen på vores radikal. Så det kan vi indsætte. Og så får man noget, der ser sådan her ud. Det er jo slet ikke så ringe Det er i hvert fald til at have med at gøre. Og man kan oven se sådan en carbon kan ligesom gå ud med hinanden. Og den her K2 kan også gå ud med hinanden. Og bingo, så har man faktisk et hastighedsudtryk, der sådan ser helt almindeligt spiseligt ud. Ligner bare en anden reaktion med hensyn til det her nitrogen -dioxid. Så det var egentlig ret smart. Men den reaktion, vi så på, den var jo virkelig ikke super kompliceret. Det var sådan en rimelig straight to mekanisme reaktion Men hvad nu, hvis vi tænkte også, at mekanismen her var lidt simpel, og at trin 1 måske her i højere grad foregik som en ligevægt? Det kunne være meget meningsfuldt ud for det princip, at sådan et radikal her jo gerne vil reagere, så udover at den kunne reagere i trin 2, så kunne den måske også bare reagere baglæns. Så lad os lige tilføje sådan en. Okay, jamen hvad gør vi så, hvis vi gerne vil bestemme vores hastighedsudtryk? Jamen vi gør faktisk ligesom før, vi bruger vores nye power tool, steady state approximation på vores mellemprodukter. Så det vil sige, at vi sætter forandring i koncentrationen af vores mellemprodukt over tiden til 0. Og øh, så vil vi jo i virkeligheden bare her have tre bidrag, fordi vi nu har tre trin, hvor der bliver produceret noget af vores radikal, og to, hvor det vi har brugt. Så det vil sige, at vi får et bidrag i vores ligning her fra trin 1, der vil være positivt, og så får vi 2, som vil komme fra trin 2, og fra trin minus 1, der vi lige har indført, som ligesom vil være negativt. Udmærket. Så kan vi jo, fordi vi har sat det her lige 0, så kan vi jo samle ledene på hver sin side, sådan så vi får, at det første led ligesom står her, og så de to andre her kan stå på denne side. Og på højre side her, der kan vi se, at vores Koncentration af vores radikal her, indgår ligesom med begge led, så vi kan i virkeligheden samle det øh, resterende i en parentes. Og når vi så har vores parentes her på plads, så hvis vi gerne vil isolere den her radikal koncentration, så kan vi i virkeligheden bare dividere med hele den her parentes. Så det vil sige, at vores steady state koncentration af vores radikal, den kan vi altså beskrive på den her måde, hvor vi har fået divideret med hele den her parentes det er jo noget mere kompliceret end før, men lad os lige prøve at holde det. Det er trods alt noget, som faktisk er sådan matematisk definerbart, så det er jo sådan set bedre end ingenting. Så hvis vi skulle bestemme hastigheden her, så var det vi oprindeligt jo egentlig gerne ville, det var, at vi sagde, okay, lad os kigge på CO2, hvad der sker med den. Og det har vi jo fået etableret, den bliver ligesom bare dannet i trin 2, den er der ikke så mange ben i, så vi har ligesom vores hastighedskonstant 2, og så har vi den her koncentration af vores radikal og koncentration af karbonmonoxid, og nu har vi jo lige bestemt ved steady state approximation, hvad det her radikale koncentration kunne være. Så det kan vi indsætte. Og ja, det er ikke lige så smukt som før, men det er der. Så lad os lige prøve at se, når nu vi har fået etableret det her og gjort alt med partikken, om vi kan sige noget ud for det her hastighedsudtryk. Så nu har vi i virkeligheden to forskellige anskuelser på det her system. Et, der er sådan rimelig simpel det blå her, det første vi startede med, hvor bare var to trin, og så har vi også en mere kompliceret, hvor vi ligesom introducerede, at i det første trin kunne der jo godt være alligevel, og så fik vi det her trin minus et. Det gav os så også to forskellige hastighedsudtryk, hvilket selvfølgelig også er meget meningsfuldt, fordi selvom vi prøver at beskrive det samme, så har vi jo ligesom en mere kompleks model i det ene end i det andet. Så fair nok. I kemi, og sådan set også i fysik, hvis man får nogle udtryk som her til venstre, der er sådan forholdsvis kompliceret, så er det en meget normal tendens, at man prøver at tænke i, at mm, gad vide, om der er nogle tilfælde eller bestemte omstændigheder, hvor med at det her udtryk på en eller anden måde kan simplificeres endnu mere. Så vi har allerede lavet det i state på det var en simplificering, men can we go even further? Og ja, det kan vi godt. Så man kunne prøve at tænke i, okay, vi har ligesom en brøk her, og nede i nævneren i den her brøk, der har vi to led. Hvad nu, hvis det var sådan, at det ene led var kolossalt meget større end det andet? Det kunne være, at det ene led var 1000, og det andet var 1, og så kan man sige, at U at dividere med 1000 og 1, det er næsten det samme som bare at dividere med 1000. Så kan man nærmest ignorere det lille led. Så lad os prøve det. Lad os sige, at den her K2 gange CO koncentration, den er meget, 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 meget større end K-1 gange nitrogenmonoxidmængden. Hvad sker der så? Jamen, så ignorerer vi faktisk bare den her k-1 gange no. Og så får vi et udtryk, der ser sådan her ud med bølgepilen nu, fordi nu er det jo en yderligere simplificering. Og hvad kan man så sige? Jamen, så kan karbonmonoxid gå ud med karbonmonoxid, og K2 kan gå ud med K2. Og bingo, hvad har man så tilbage? Jamen, så har man faktisk et hastighedstryk, der minder om præcis det, som vi fik i den simple model. Og hvorfor giver det mening? Vi giver mening, fordi det vi antog var i virkeligheden, den her K1 sådan bidrage, den var vanvittig lille i forhold til K2. Så det vil sige, K-1, som var trin minus 1, altså ligevægten, den foregår så langsomt, at det nærmest er ligegyldigt. Og det vi havde henne i den sådan blå simplificering, det var jo faktisk præcis pointen med, den er ligegyldig. Så det er jo den antagelse, vi har lavet, derfor får vi det samme. Det er jo sådan set meget nice at få etableret. Hvad så i det andet tilfælde, hvis vi nu lader den højre her med K-1 gange nitrogen monoxid være større end K2 gange carbon monoxid, jamen så får vi et udtryk med bølgebilleder, der ser cirka sådan her ud, så vi ligesom ignorerer det venstre led her. Og hvad kan man gøre med det? Brrr. Ikke meget, man kan samle vores hastighedskonstanter, og sige, så kunne vi kalde den for et eller andet nyt konstant, og så får man det her udtryk op. Og der kan man måske sige, at jamen, hvis man ligesom får det etableret, så kan man se, at den her nitrogen monoxidmængde, den vil så ligesom blive divideret med i vores hastighedsstryk, så det vil jo være en inhibitor i det her tilfælde. Så hvis det er sådan, at vores mængde af nitrogen eller den her K-1, virkelig er gigantisk stor, jamen så har vi altså en inhibitorfaktor på spil her. Og det giver også meget god mening, fordi nitrogen monoxiden, ja, den bidrager jo i virkeligheden ikke til at få lavet sådan trin 2, men kun i virkeligheden til at lave det her trin minus 1. Det er det eneste sted, den faktisk indgår som noget vigtigt. Så på den måde giver det meget god mening. Så sådan kan man gøre, og alt afhængig af, hvordan ens hastighedsudtryk kommer til at se ud, så kan man selvfølgelig lave forskellige sådan nogle approximationer. Det kan man. I den næste video, så vil vi se på en meget specifik anvendelse af det her, hvor vi skal se på mekalimentisk kinetik, og inde på hjemmesiden, der kan man selvfølgelig finde noter og quizzer og meget mere. Og tak til Novo Nordisk Fonden for at sponsorere den her Kemi A-serie.